Lugten af vanilje og ristet sukker var den officielle duften af bursdagene mine. Det var aromaen af min egen staget, en tradition jeg holdt ikke for andre, men for mig selv. Som 75-åring har en kvinde fortjent retten til at være stag med glædene sine. Kakken, en engelmatkage med smørcremeglasur, stod til afkøling på køkkenbænken. Dens uberørte hvidhed, en liten snøfond i det mygge eftermiddagslyset, som filtrerede ind gennem vinduet. Det var Eiriks favorit, eller det plejede det at være. Jeg havde taget på mig min fineste kjole, en blåblomstret datteren min Clara havde givet med på den sidste bursdagen, vi tilbragte sammen 10 år siden. Stoffet var mygt mod huden min, en fantomklem, et relikvie fra en tid, da min verden var større og højere. I dag var stilheden i huset min konstante følgesven. Et tungt tæppe, jeg havde lært mig at justere på skuldrene mine. Men i dag skulle det være anderledes. I dag skulle stillheten brytes av stemmen hans, av latteren jeg havde bidraget til at forme. Jeg strøk fingrene over fotografierne på pejshylde. Der var jeg i slutten af 30'erne, holdende Claras hånd på hendes første skoledag. Ved siden af det, Clara i begyndelsen af 20'erne, holdende en nyfødt Eirik, øjnene hendes strålende med den samme blandingen af frygt og tilbedelse, jeg kendte så godt. Og så var billerne bare af Eirik og mig. Eirik i superheltkostyme til Halloween, tandløs og glisende. Eirik på ungdomsskoleafslutningen, diplomet næsten større end han var. Eirik, den dagen han fik førerkortet, poserende ved siden af min gamle Volvo Sedan, den samme bilen jeg skulle sælge året efter for at bidrage til hans studielån. Hvert bilde en milepæl. Hver milepæl et offer, jeg kaldte kærlighed. Dørklokken ringte, og hjertet mit tog et dumt, tenåringsagtigt sprang. Jeg glattede på kjolen min, tog et dybt pust og gik til døren, et smil formet se allerede på ansigtet mit. Jeg åbnede den, klar for klemmen, for at gratulere med dagen bedstemor Liv, for den kendte duften af aftershaven hans. Eirik var der, ja, men han var ikke alene, og han smilte ikke. Ved siden af ham, stående lidt bak, var en mand, jeg aldrig havde set før. Høj, brilskuldret, klædt i en dyr grå dress, som så malplaceret ud på min enkle veranda. Han holdt en skinmappe og havde et udtryk, som ikke hørte hjemme på en bursdagsfest. Det var et udtryk for professionel neutralitet, den typen jeg havde set på ansigtene til lejre i færd med at give dårlige nyheder og bankfolk i færd med at nægte et lån. Mit barnebarn, min Eirik, undgik blikket mit. Hej bedstemor, sagde han, stemmen lav, næsten en hvisken. Eirik, kære dig, jeg er så glad du kom, sagde jeg. Smilet mit vaklede, da øjnene mine flyttede sig fra ham til den fremmede. Og bedstemor Liv, dette er herr Christoffersen. Han er advokat. Ordet hang i luften mellem os, tungt og kaldt som en isblok. Advokat. Ordet passede ikke. Ikke her. Ikke på dørstokken min, på min 75-årsdag. Advokater var for skilsmisser, for testamenter, for trøbbel. Jeg var ikke i trøbbel. Mit eneste trøbbel i det øjeblikket var at forstå, hvorfor mit barnebarn, mit livs lys, havde bragt en til festen min. En advokat? Så hyggeligt, at du tog med en gæst, men det skulle du ikke have gjort, prøvede jeg at spøge. Lyden kom ud anstrengt. Kom ind, begge to. Kakken er næsten klar. De steg ind, og herr Christoffersen så se rundt i stuen min med en kølig vurdering, som om han indspiser en ejendom, ikke et hjem. Eirik holdt hovedet nede, hænderne dyttet ned i lommene, billedet af elendighed. Stilheden, som sænket se, var anderledes end min vanlige ro. Dette var en anspændt, skarp stilhed, som skar luften og stjal vaniljeduften fra køkkenet. Bedstemor, vi må snakke, begyndte Eirik, og så endelig på mig. Men det var ingen af den vanlige varmen i øjnene hans. Det var en afstand, en skyldfølelse, som fik ham til at se ud som en fremmed i kroppen til gutten min. Det er for dit eget bedste. For mit eget bedste, gentog jeg stemmen min knapt et pust. Hvad er for mit eget bedste, Eirik? Det var da herr Christoffersen trådte frem og åbnede skinmappen sin. Fru Knudsen, sagde han, stemmen formel og blottet for følelser. Vi er her i dag for at diskutere din fremtidsplanlægning og forvaltning af dine ejendeler, for at sikre din sikkerhed og velvære. Min verden stoppede.
Fotografierne på pejshylda syntes at håne mig. Billedet af en tandløs liten gut, hvis lykke jeg engang gråt for, forsvandt og gav væg til manden foran mig, som ikke havde med en gave, eller et kort, eller en klem. Han havde med en advokat for at fortælle mig, at jeg ikke længere var i stand til at tage vare på mig selv, på min bursdag. Mens manden i dressen begyndte at snakke om fuldmagter og kompetencevurderinger, nægtede tankene mine at lytte. De flygtede som et skræmt dyr, som søger tilflugt til det eneste sted, smerten ikke kunne nå, fortiden. De flygtede til dagen, verden tog slut første gang, så jeg kunne huske, hvordan jeg lærte at overleve. Jeg var 48, da jeg fik telefonen. Jeg var på jobben som kasserer på det lokale supermarkedet. Den monotone pibelyden af matvarer, som passer det over scanneren, lydsporet til livet mit. Stemmen i den andre ende var en politibetjent, rolig og frygtelig høflig. Det havde været en ulykke. En lastebil havde skranset på en våd vejstrækning. Clara, min Clara, hun overlevede ikke. Den dagen blev verden ikke grå. Den blev et vakuum. Det var ingen luft, ingen lyd, ingen fare. Sorgen var en fysisk ting, et pres i brystet så intenst, at jeg var sikker på, at hjertet mit havde stoppet sammen med hendes. Jeg husker, jeg tænkte med absurd klarhed, jeg kan ikke gøre dette. Jeg kan ikke leve gennem dette. Men så hørte jeg det. Et lille, skræmt gråt fra rummet ved siden af på sygehuset. Og jeg vidste, jeg ikke havde noget valg. Eirik var 5 år gammel. Hans eneste skader var nogen skrubsår og et kut over øjenbrynet. Men øjnene hans holdt det samme vakuumet, jeg følte i brystet mit. Han havde mistet sin mor, og faren havde aldrig egentlig været med i billedet. Han havde bare mig. Den natten, holdende hans lille hånd, mens han sov urolig i sengen min, gav jeg et stille løfte til Clara. Jeg lovede, at denne gutten aldrig skulle mangle noget. At han skulle blive elsket nok for 2 liv. At jeg skulle være hans klippe, hans trygge havn, hans fæstning. Jeg vidste ikke, hvordan jeg skulle gøre det. Lønnen min dækkede knapt mine egne regninger, end at opdra et barn. Men sorgen, den lammende smerten, begyndte at forvandle sig til noget andet. Den hærdede, blev stål i ryggen min. Det var rustningen, jeg ville trænge for kampen, som kom. Det begyndte der, i stilheden i et mørkt rum, starten på et liv i offer. Ofre som, når jeg så på advokaten i stuen min, føltes som om de havde været for ingenting. Herr Christoffersens stemme var en lav, vedvarende summing, baggrundsstøj til flommen af minder, hans tilstedeværelse havde udløst. Ord som manglende evne, sårbarhed og ejendomsforvaltning flød i rummet, men de fandt ikke et sted at lande i tankene mine. Tankene mine var et andet sted, 20 år tilbage, en kald novembernat, da jeg balancerede 3 livs slik, at det kunne blomstre. Bedstemor, hører du efter? Eiriks stemme skar gennem tåken, fyldt med en utålmodighed, som såret mig dybt. Jeg stirrede på ham. Manden, som fiklede i sofaen, var ikke gutten, hvis mareridt jeg havde stilnet. Jeg holdt op en hånd, en langsom, bevidst gest, som fik herr Christoffersen til at stoppe midt i sætningen. Jeg hører etter Eirik, sagde jeg, stemmen min overraskende stødig. Jeg hører på advokaten, du tog med ind i hjemmet mit. Og mens han snakker, husker jeg prisen for hver murstein i dette huset. For hvert fotografi på pejshylda. Du vil snakke om ejendele, lad os snakke om dem. Min rejse med offer var ikke en stor, edel selvbrænding. Det var en død af 1000 kut, en samling af små, daglige forsagelser, som, når de blev lagt sammen, udgjorde et liv. Efter Claras død var kassererjobben min på supermarkedet ikke længere nok. Sorg er en luksus, de fattige ikke har råd til, og jeg havde en mund at mætte og en fremtid at bygge. Det var da de 3 jobbene begyndte. Morgenen min startede 5:00, før solen var oppe. Jeg var en del af vaskepersonalet i et kontorbyg i centrum. Lugten af blækkemiddel og gammel kaffe blev min morgenparfume. Jeg vaskede gulv, tømte søppelbøtter fulde af krøllede papirer og forkastede drømmer, og tørkede fremmede refleksioner fra hejsdøre. Jeg bevægede mig som et spøgelse gennem de stille korridorerne, og det eneste, som holdt mig gående, var billedet af Eiriks sovende ansigt, som jeg kyssede, før jeg forlod huset.
Jeg kom tilbage akkurat idet han vågnede, byttede rengøringsuniformen med kassererforklædet, lavede frokost til ham og kørte ham til skolen. Deretter var det 8 timer på bane på det lokale supermarkedet, tvunget smil til uhøflige kunder, fødderne mine hovne, ryggen min skræk. Jeg var en maskin af, hej, hvordan går det? Fandt du alt, du trængte? I pauserne mine, i stedet for at hvile, lavede jeg handlelister og betalte regninger, og strak hver krone til den var gennemsigtig. Jeg kom hjem akkurat tidsnok til at hente Eirik, hjælpe ham med leksene og lage middag. Og når han lagde se, begyndte min 3. job. Ved køkkenbordet, under lyset fra en enkelt lampe, blev jeg syrske. Jeg lagde op bukser, fiksede glidelåser og syede om kjoler for folk i nabolaget. Symaskinen, min mors arvestykke, surrede sent ud over natten, en vuggevise for min udmattelse. Jeg døsede ofte af nogle minutter, panden hvilende på det kølige træet, før jeg brovoknede for at fuldføre et nyt plak. De ekstra pengene var til Eiriks tandregulering, til skoleturen han så sårt ønskede at dra på, til fodboldskoene alle de andre guttene havde. Det var små luksuser, jeg gjorde om til nødvendigheder, fordi jeg ville, at hans verden skulle være større end min. Jeg solgte ikke bare min tid og min energi. Jeg solgte biter af fortiden min. Bedstemor liv, sagde jeg, og så ret på Eirik, som når vred se under blikket mit. Husker du min gamle blå Volvo? Bessa, plejede du at kalde hende? Han nikkede og sagde ingenting. Det var bedstefaren din sin bil. Han købte den ugen Clara blev født. Den bar så mange minder. Lugten af vinylsætene om sommeren, kassetbåndet moren din spilte om og om igen. Det var min sidste håndgribelige forbindelse til dem, fortsatte jeg. Stemmen min brast for første gang. Året du kom ind på universitetet, dækkede ikke stipendiet alt. Du ved ikke dette, for jeg fortalte dig det aldrig, men banken afslog mig et lån. Jeg havde ingen sikkerhed, sagde de, så jeg solgte Bessa. Jeg huskede dagen, jeg overrakte nøglerne til et ungt par. De var så glade, planlagde sin første biltur. Jeg smilte, signede papirerne, og da jeg snudede mig for at gå hjem, kom tårerne endelig. Jeg gråd ikke for bilen. Jeg gråd, fordi det føltes, som om jeg solgte den sidste delen af mig selv, som ikke var dedikeret til ham. Men da jeg så det college-godkendingsbrevet, festet til køleskabet med Eiriks navn på det, vidste jeg, at jeg ville gøre det hele igen. Det papiret var min retfærdiggørelse. Det var bevis på, at offeret var værd det. Alt, sagde jeg. Stemmen min nå en hvisken som ekko i det stille rummet. Alt var for dig. Jeg tog ikke ferier, jeg købte ikke nye klæder, jeg gik ikke ud med de få vennerne, jeg havde igen. Min eneste glæde, min eneste investering var dig. Og se dig lykkelig. Din succes var min succes. Hvert skridt, du tog op stigen, følte jeg, at jeg klatrede med dig. Det mest levende mindet var ikke af kamp, men af et lille triumføjeblik. Skuespillet i 3. klasse. Eirik havde en replik. Han var 3 nørker 2, og replikken hans var, jeg tror det kan regne. Han øvede i uger, med en alvor, som fik mig til at smile. Kvælden forestillingen var, satte jeg i publikum, klemt mellem velklædte forældre. Jeg havde på mig supermarkeduniformen, min under frakken, fordi jeg kom ret fra skiftet mit. Da Eirik gik ud på scenen i sit brune papirkostyme, brast hjertet mit næsten. Han leverte replikken sin med dramatisk overbevisning, og jeg applauderede så højt, at nogen snudde se for at se på mig. I det øjeblikket var jeg ikke en vasker, en kasserer eller en syerske. Jeg var bedstemoren til stjernen i showet. Det ene øjeblikket af ren stolthed, det var værd alle de søvnløse nættene. Jeg førte blikket mit tilbage til nåtiden, til advokaten og hans åbne skinmappe, til mit barnebarn og hans fejhed. Du var min glæde, Eirik, sagde jeg, og sandheden i de ordene var så skarp, at den fik dem begge til at krympe se. Og nu sitter du i stuen min, i huset jeg har holdt ved ligge, med mine egne hænder på min 75-årsdag, og fortæller mig, at jeg trænger nogen til at forvalte ejenelene mine. Ejenelene jeg tjente, mens du sov. Fortæl mig, kære, jeg lente mig fremover, og låste øjnene mine med hans. Hvem gav dig akkurat retten til at gøre min kærlighed til et punkt på en regnskabsbok? Spørgsmålet mit hang i luften, tykt og ubehagelig. Herr Christoffersen kremtede tørt, justerede slipset tydeligt tæt på sengen.
Hans rustning af juridisk jargon var blitt gennemhullet av en enkel, ærlig sandhed. Men det var Eiriks reaktion, som knuste det, som var igen af hjertet mit. Han krympet sig, ansigtet hans rødmet af skam, og han sænkede blikket mod det persiske tæppe, jeg havde købt for 3 måneders sygepenger. Han havde ingen svar. Den stillheten var den grusomste bekendelsen af alle. Mens de fattede sig, beskyttede sindet mig igen og tog mig tilbage til dagen den første sprækken dukkede op, så fint at jeg måtte overbevise mig selv om, at det bare var et synsbedrag. Eiriks bryllupsdag. Jeg gråd, da han fortalte mig, at han skulle fri til Silje. Det var tårer af ren glæde. Gutten min bit af Clara, havde fundet nogen. Han bygde sin egen familie, sin egen fremtid. Det var alt, jeg nogen gang havde ønsket for ham. På ceremonidagen hjalp jeg ham med at justere slipset. Hindene min skal af stolthed. Da han snudede sig mod mig og sagde, tak for alt, bedstemor, føltes verden perfekt. Silje var vakker i sin hvide kjole. Jeg klemte hende i modtagelsen, ønskede hende velkommen til familien med et åbent hjerte og gav hende en gave, jeg havde sparet i årevis. Et par perleøringer, som havde været min mors, de jeg ville have givet Clara på bryllupsdagen hendes. Disse er til kvinden, som skal gøre barnebarnet mit lykkelig, sagde jeg. Silje smilte. Et smil, som ikke nåede øjnene hendes, og takkede mig høfligt, før hun raskt lagde dem i væsken. Senere den kvelden så jeg moren hendes med et vældig lignende par. Jeg fortalte mig selv, at det var en tilfældighed. Det var første gang, jeg løj for mig selv på grund af hende. Afstanden begyndte gradvis, som lavvandet, som sagte afslørte den kalde, harde sanden. Eiriks daglige samtaler blev anden hver dag samtaler, det retter ukendtlige. Samtalene, en gang lange og fyldt med detaljer fra dagen hans, blev raske opsummeringer. Jeg kunne altid høre Siljes stemme i baggrunden, en konstant mumling. Eirik, middag er klar. Eirik, vi må gå. Han begyndte at bruge et nyt ord ofte. Vi. Vi har det så travlt denne ugen. Vi troede, det ville være bedst at hvile denne helgen. Hans jeg, gutten, som delte alt med mig, blev svælget af et vi, som virkede at have vægger for høje for mig og klatre over. Den mest hellige traditionen, vi havde, var søndagsmiddag. Selv efter at han flyttede ud, kørte han 40 minutter hver søndag for at spise min lasagne og fortælle mig om ugen sin. Det var pilaren i min tilværelse, garantien for, at uanset hvor travlt livet hans blev, var det fortsat en plads for mig i det. Efter brylluppet begyndte søndagsmiddagene at svigte. Først en undskyldning, en invitation fra Siljes venner, så en anden, en helgetur. Der er der dommen. Bedstemor, jeg tror ikke, vi kan fortsætte med søndagsmiddagene. Ugen er så hektisk, vi trænger virkelig helgen for os selv. Jeg husker, at jeg lagde på telefonen og så på køkkenet mit. Jeg havde allerede begyndt på sausen. Lugten af hvidløg og basilikum fyldte huset, en duft af forventning, som pludselig blev lugten af ensomhed. Jeg satte ved køkkenbordet, det samme bordet der han havde gjort lekserne sine i så mange år, og spiste en tallerken lasagne alene. Husets stilhed forstærkede lyden af gaflen min mod tallerkenen. Den dagen gråd jeg. Men på mandag, da en ven spurgte om helgen min, smilte jeg og sagde, det var stille. Eirik er så glad og travel. Det er fantastisk at se ham bygge sit eget liv. Jeg blev vogteren af hans alibi, beskytteren af billedet af et perfekt barnebarn, som bare eksisterede i hovedet mit. Besøgende i deres nye hus var endda værre. Det var et pletfrit sted, indredet i grå og hvide nuancer, ret ud af et designmagasin. Ingenting var ude af sted, ikke et eneste fotografi af os på væggen. Det var Siljes territorium. Jeg følte mig som en inspektør, siddende stivt i sofaen med en kop te og småpratet. Eirik virkede som en skuespiller på en scene, som ikke var hans, altid gløttende på Silje for godkending, før han svarede på et spørgsmål. Det var under et af disse besøgende, at manipulationsfrøene blev sået. Jeg fortalte en historie om Eiriks barndom, og lå af mindet om noget ramp, han havde fundet på. Åh, liv, hukommelsen din er fantastisk for alderen din, sagde Silje med et sødt smil. Nogle gange glemmer jeg, hvad jeg spiste til frokost. Det hørtes ud som et kompliment, men intonationen var fejl. Det hang et usagt men i luften.
Ved en anden anledning nævnte Eirik, at jeg havde haft en liten lækage under køkkenvasken. Fik du en rørlægger, helt alene? Spurgte Silje, øjnene hendes store af falsk bekymring. Eirik, kære, vi må virkelig sørge for, at bedstemoren din er tryg. Et stort hus som dette. Det er mye for en person. Hun var en kunstner. Hver kommentar var et subtilt penselstryk i et maleri, hun malte af mig som skør, forvirret og ude af stand. Og Eirik, blændet af kærlighed eller af bekvemmelighed, begyndte at se maleriet i stedet for den virkelige kvinde foran ham. Samtalene hans ændrede tone. Bedstemor, tog du medicinen din i dag? Bedstemor, er du sikker på, at du låste døren i går kvæld? Han ringte ikke længere for at knytte bånd. Han ringte for at tjekke. Det sidste kuttet, før dagens bakholdsangreb, var på min forrige bursdag. Min 74. Han og Silje stak indom i nøjagtigt 15 minutter. De havde ikke med en hjemmelavet kage, slik jeg altid lavede til ham, men en buket supermarkedblomster, fortsat i plastemballagen. Kortet, skrevet med Siljes elegante skrift, sagde ganske enkelt: Med kærlighed, Eirik og Silje. Signaturen hans var ikke der. Han havde ikke engang rørt pennen. Han gav mig en rask, klodset klem ved døren og sagde: Vi må løbe, bedstemor. Middag med Siljes forældre. Den kvelden, efter at de havde dræt, tog jeg blomsterne ud af plasten. De var pæne, men de havde ingen duft, upersonlige. En erstatning for tid, en betaling for en forpligtelse, som var opfyldt. Og jeg vidste i det øjeblikket, at jeg havde mistet ham. Ikke alt på en gang, som jeg mistede Clara, men bit for bit i smertefulde afdrag, jeg havde nægtet at erkende. Lev, hører du på os? Herr Christoffersens stemme bragte mig tilbage til nåtiden. Fornægtelsestoken, jeg så forsigtigt havde opretholdt rundt mig selv i årevis, havde fuldstændig brændt bort. Jeg så alt med en frygtelig, befriende klarhed. Eiriks bekymring var ikke hans egen. Det var ekkoet af Siljes ord. Advokaten var ikke hans idé, det var hendes plan. Jeg rejste mig, bevægelsen fik begge mændene til at rykke tilbage. Jeg gik til pejshylda og tog op billedet af Eirik på afslutningsdagen. Denne gutten her, sagde jeg, stemmen min lav og skarp som knust glas, drømte om at blive arkeolog, om at afdække tabte verdener. Det virker, som han lyktes. Han har gravet op noget, som længe var dødt og begravet. Jeg snudde billedet mod dem. Min tålmodighed. Stilheden, som fulgte erklæringen min, var tyngre end nogen ord, de kunne have sagt. Jeg lagde fotografiet tilbage på pejshylden, bevægelsen langsom og præcis, som at sætte en skakbrikke på plads for skakmat. Det smilende, håbefulde ansigtet til unge Eirik i rammen virkede nå som en stille anklage mod den anspændte manden, som sat på sofaen min. Herr Christoffersen var den første til at fatte se, eller i det mindste en efterligning af det. Han gav et lille, tørt host, som bare understregede spændingen. Fru Knudsen, med al respekt, følelsesmæssige udbrud er forståelige i situationer som denne. Vi er bare her for at hjælpe. Hjælpe, gentog jeg og snudede mig mod ham. Blikket mit var så stødigt, at han var den første til at se bort og fokuserede på skinmappen sin, som om det var en redningsflåde. Herr Christoffersen, du kender mig ikke. Du har kommet ind i hjemmet mit, ubedt, på bursdagen min, for at vurdere mig, som om jeg var en genstand på en ejendomsauktion. Det er ikke hjælp. Det er en invasion. Og du, en fremmed, har ingen ret til at snakke til mig om mine følelser. Jeg vendte så min fulde opmærksomhed mod mit barnebarn. Men du, Eirik, du har, eller du havde. Fortæl mig. Se på mig og fortæl mig, hvad beviset er. Hvilke store bevis har du samlet for at retfærdiggøre dette bakholdsangrebet? Eirik svælgede hardt. Adams meningen hans vippede. Han så på advokaten, som gav ham et næsten umærkeligt nik. Det var hans stikkort. Dukken var i færd med at danse. Bedstemor, vi er bekymret, begyndte han, og reciterede et manuskript, som tydeligvis ikke var hans eget. Forrige måned glemte du tandlægetimen din. En tør latter undslap mig. Det var ikke en munter latter, men af vantro. Tandlægetimen, det er dit bevis. Jeg glemte det ikke, Eirik. Jeg ombestemte den. Og ved du hvorfor?
Fordi rørlæggeren var her og fikset køkkenvasken, som jeg bad dig se på i 3 uger, mens du altid var for optaget til at stikke indenom. Jeg håndterede det, helt alene, som jeg altid gør. Han så tæt på sengenødt. Vel, og hvad med den gang, du mistede bilnøglerne dine? Silje sagde, du var i panik. Jeg var ikke i panik. Jeg var frustreret. Jeg fandt dem 5 minutter senere i lommen på regnjakken min. Fortæl mig, Eirik, har Silje aldrig forlagt nøglerne sine? Har du aldrig glemt, hvor du parkerede bilen din? Eller gælder senilitet bare for folk over 70? Det er fascinerende, hvordan et lille hukommelsestab i din alder er stress, men i min alder er det et symptom på mental forvirring. Hvert modsvar var som et slag. Jeg kunne se farven tappet fra Eiriks ansigt. Hans fabrikerede selvtillid smuldrede bit for bit. Og du fortalte den samme historien om herr Pettersens nye hund 3 gange på vores sidste middag, lagde han til, stemmen hans svækkere nå, næsten bønfaldende. Jeg fortalte historien til dig, så fortalte jeg den igen, da Silje blev med os, fordi hun ikke havde hørt den. Og jeg fortalte den en 3. gang til faren hendes, da han ringte og spurgte om nyhederne i nabolaget. Det kaldes ikke at gentage sig selv, Eirik. Det kaldes at føre en samtale. Det er en social færdighed. Kanskje dere 2 burde prøve det en gang, i stedet for at stirre på telefonene deres ved bordet. Herr Christoffersen greb ind og forstod, at klienten hans var i færd med at tabe terræn. Fru Knudsen, dette kan virke som små hændelser isoleret set, men sammen tegner de et bekymringsfuldt billede. Vor intention er ganske enkelt at etablere en varig fuldmagt, slik at Eirik kan bistå dig med økonomiske og medicinske beslutninger, skulle behovet opstå. Skulle behovet opstå, gentog jeg, og gik mod salonbordet, hvor han havde lagt skinmappen sin. Jeg skimtede papirerne, som stak ud, fyldt med klausuler og juridiske termer designet for at fratage mig min autonomi. Økonomiske beslutninger. Nu kommer vi til kernen i det hele, ikke sandt? Dette handlede aldrig om tabte nøgler eller tandlejetimer. Dette handler om penge. Om dette huset. Om arven forældrene mine efterlod mig, og det lille jeg klarede at spare fra at skrubbe andres skuld. Jeg så direkte på mit barnebarn, og denne gang var det ikke mere sinde i stemmen min, bare en dyb, kald smerte. Jeg tænkte aldrig på dig i form af penge, Eirik. Når jeg så på dig, så jeg datterens ansigt. Jeg så hvert håb og hver drøm, jeg havde for dig. Hvad ser du, når du ser på mig? En byrde? En bankkonto, som venter på at blive forvaltet? Nej, sagde han, ordet brast ud af ham med en kraft, som overraskede mig. Det er ikke sådan, bedstemor, jeg sværger. Det er bare, Silje synes, vi synes, du ville være lykkeligere, tryggere, hvis du ikke trængte at bekymre dig for disse tingene. Silje synes, gentog jeg mygt. Der er det. Det er ikke din stemme, Eirik. Det er hendes tanker, hendes ord, hendes grådighed, som kommer ud af munden din. Siden når trænger du din kone til at fortælle dig, hvad du skal tænke om bedstemoren, som opdrog dig? Kvinden, som lærte dig at knytte skoene, som var vågen hele natten, da du havde feber, som troede på dig, da ingen andre gjorde det. Hun har kendt dig i 5 år. Jeg har kendt dig i 30. Og du valgte hendes version af virkeligheden over min. Jeg rejste mig og gik til den lille pulten i hjørnet af rummet. Det var der, jeg holdt regningerne mine, checkhæftet mit, livet mit, organiseret i pæne mapper. Jeg åbnede en skuff og trak ud min lille adressebok. Hånden min skalv ikke. Tankene mine havde aldrig været klarere. Du ved, Eirik, jeg er kanskje 75. Jeg bruger kanskje lidt længere tid på at huske navnet på en skuespiller i en film. Men jeg er ikke forvirret. Jeg ved nøjagtigt, hvem jeg er. Jeg er Liv Knudsen. Jeg overlevede tapet af mit eneste barn. Jeg opdrog en gut alene med 3 jobber. Jeg har betalt alle regningerne mine i tide i 50 år, og jeg vil ikke blive behandlet som et barn i mit eget hjem. Jeg bladede gennem adressebogen, til jeg fandt nummeret, jeg ledte efter. Så tog jeg op den gamle fasttelefonen fra væggen, den solide vægt velkendt i hånden min. Herr Christoffersen og Eirik så på mig, en ny uro gryende i ansigtene deres. De havde kommet forberedt på at håndtere en skør, skræmt gammel kvinde. De var ikke forberedt på dette. Jeg slog numrene sagte, hvert klik en spiker i kisten til planen deres.
Du talk med advokaten din, sagde jeg, og kastede et blik over skulderen på dem, mens telefonen ringte i den andre ende. Det er bare retfærdigt, at jeg ringer min. Telefonen blev taget. Hallo Margit, det er Liv. Gratulerer med dagen til mig. Jeg har 2 herrer her, som gerne vil tage en prat. Etter at døren smalt igen, og dødbolden gled på plads, sænkede en absolut stilhed se over huset. Det var en anden type stilhed, end den jeg var vant til. Min vanlige ensomhed var en stille følgesvend, et rum fyldt med varme minder og køleskabets summing. Denne nye stilheden var en afgrund. Det var den lydløse tomheden etter en eksplosion. Ørerne ringte, luften tyk af ødelæggelsens støv. Jeg forblev lænt mod døren, det kølige, solide træværket i ryggen, som om det skulle støtte mig, for at hindre mig i at smuldre op. Blikket mit drev over stuen. Krepapirstrimlene, jeg havde hængt op den morgen, så patetiske udnå, deres festlige farver hånede scenen, som netop havde udspillet sig. Den lille haugen med gaver, jeg havde købt til mig selv, en ny roman, et nøste myg uld til et skærf, virkede tåbelig og selvforkælende. Det var en fest for en person, som ikke længere eksisterede. Kroppen min bevægede sig af sig selv som en robot. Jeg krydsede rummet og gik ind på køkkenet, hvor lugten af vanilje og sukker fortsat hang igen, når kvalmende, næsten sygdomsfremkaldende. Der stod den på bænken, engelmatkagen. Perfekt. Høj, hvidt, uberørt. Et monument over en kærlighed, jeg nu indså i det mindste delvis, havde været en konstruktion af mit eget sind. Jeg havde tilbragt morgenen med åsigte mel, piske æggevitter stive, vende dem ind med en delikatesse, som om jeg håndterede en drøm. Alt for ham. For gutten, som ikke længere eksisterede. Smerten, som rammede mig i det øjeblikket, var ulig alt, jeg nogensinde havde kendt. Claras død havde været et rent brud, en pinefuld amputation, som etterlot et sår, som over tid havde groet, selv om fantomlemmen altid værket. Det var en ren sorg, født af kærlighed og tab. Dette var anderledes. Dette var en råte, som kom indenfra. Det var tillidens korrosion. Devalueringen af et livsoffer. Det gjorde det mere vondt end en mands svig eller en vens falskhed, fordi det kom fra den ene personen i verden, jeg troede var en forlængelse af min egen sjæl. Han havde ikke bare dolket mig i ryggen. Han havde brugt kniven, jeg havde givet ham. Jeg tog en kniv fra skuffen, den samme jeg ville have brugt til at skære den første skiven. Hånden min skalv. Ikke af svaghed, men af et kaldt, saismisk sinde, som begyndte at stige fra magen min. Jeg så på kagen, på dens naive perfektion, og jeg så i den al min blinde hengivenhed. Jeg så de søvnløse nættene, de doble skiftene, den solgte bilen, de små glædende, jeg nægtede mig selv slik, at hans kunne opfyldes. Hvert sukkergranulat virkede som et øjeblik af min fortid, jeg ikke kunne få tilbage. Med en lyd, som var halvt hulk, halvt brum, støtte jeg kniven ind i midten af kagen. Ikke for at skære, men for at ødelægge. Jeg rev den i stykker, kuttet og flåede. Smørkremglasuren smurte hænderne mine. Den lette, luftige strukturen kollapsede under angrebet. Jeg ødelagde den, til den var ingenting andet end en hav med smuler og creme, en klisse til ruin på min rene køkkenbænk. Og mens jeg gjorde det, kom tårerne, jeg havde nægtet at fælde foran ham, endelig. Varme, bitre tårer, ikke af tristhed, men af raseri. Raseri over min egen naivitet. Raseri over ham. Da telefonen ringte, fik den skærende lyden mig til at hoppe. Jeg tørkede hændene mine på et køkkenhåndkle, pusten fortsat ujævn, og svarede. Det var Margit. Liv, er du i orden? Hvad skete? Stemmen hendes var fyldt med bekymring. Jeg fortalte hende alt i korte, knappe sætninger. Ankomsten, advokaten. De tilslørte anklagene, mit svar, opbringningen til hende, hans afgang. Mens jeg snakkede, begyndte raseriet at vige for en iskald klarhed. Liv, jeg er så lei mig, sagde Margit, og hendes sympati var ægte. Han gjorde virkelig det på bursdagen din. Det gjorde han, bekræftede jeg. Stemmen min stød i nå. Okay, først af alt, sagde hun, stemmen hendes skiftede til advokatmodus. De kan ikke gøre noget uden din signatur eller en retskendelse, og for at få en retskendelse måtte de bevise din inkompetence over for en dommer med alvorlige medicinske vurderinger.
Bevisene, de har, er latterlige. Dette var en skræmselstaktik, Liv. Et grusomt amatørmæssigt forsøg på at skræmme dig til at overgive kontrollen. Det virkede, mumlede jeg, og så på ruinen af Aukaken. Det skræmte mig. Selvfølgelig gjorde det det. Det var designet for det, sagde Margit. Men nu ved du, hvad du har forholdt dig til. Liv, det første vi gør næste uge er at gennemgå din fuldmagt og dit testament. Vi må sørge for, at du er beskyttet, og at dine ønsker er vandtætte og i hænderne til nogen, du stoler blindt på. Jeg troede, den person var ham, sagde jeg. Sætningen kom ud som et puff af kald luft. Jeg ved, svarede Margit mygt. Jeg ved, men ting har ændret sig. Nå må du tænke på dig. Bare dig. For første gang på længe, kanskje. Vi lagde på med et løfte om at mødes på mandag. Jeg stod der i mit ødelagte, stille køkken, og Margits ord ekko i tankerne mine. Tænk på dig. Når var sidst, jeg havde gjort det? Hele mit liv, siden Eirik var 5, havde været en bane rundt hans sol. Mine beslutninger, min økonomi, mit hjem, min tid, alt blev målt op mod hans velvære. Og pludselig indså jeg den frygtelige, befriende sandheden. Hans svig havde sat mig fri. Forpligtelsen, jeg følte, vægten af det løftet, jeg gav Clara for så mange år siden, var blidt opløst af hans grådighed. Han havde kuttet båndet. Jeg flød frit, og det var skræmmende, men også, det var en mulighed. Med ny beslutsomhed tog jeg skærebrættet og skrabte resterne af kaken direkte i søppelkassen. Lyden af smulene, som traf plastposen, var mærkeligt tilfredsstillende. Jeg tørkede af bænken med en metodisk raseri, til ingen spor var igen. Så begyndte jeg at gå gennem huset. Men denne gang så jeg ikke minder. Jeg så ejendeler. Jeg så på fløjelslænestolen en ejendel. Min mors middagsservice i porcelæn en ejendel. Malerierne på væggene, boksamlingen, selve strukturen i huset, væggene, taket, hagen jeg stillede så kærlig. Alt som var et hjem for mig, var bare et bo at forvalte for dem. Jeg stoppede foran væggen med fotografier. Et efter et begyndte jeg at tage dem ned. Eirik i superheltkostymet sit. Afgangsbilledet. Bryllupsdagen. Jeg rev dem ikke. Jeg knuste dem ikke. Jeg lagde dem bare med forsiden ned på salonbordet, et efter et. Jeg demonterede helligdommen. Blikket mit faldt på det sidste billede, som var igen på pejshylden. Et billede af mig og Clara, taget på en strand for længe siden. Vi to leende ind i kameraet, solen i håret. Datteren min, årsagen til alt. Jeg tog op rammen, glasset kølig under fingrene mine. Jeg gjorde mit bedste, kære, hviskede jeg til billedet. Jeg holdt løftet mit. Han har vokst. Nå er det min tur. En idé, engang utænkelig, begyndte at tage form i tankene mine. En idé så radikal og skræmmende, at den tog pusten fra mig. Dette huset. Disse væggene, som havde været vidne til så mye kærlighed og nå så mye smerte. De var ikke længere et tilflugtssted. De var et bur. Jeg gik tilbage til pulten min, tog op telefonen igen, og med faste fingre slog jeg op et nummer. Ikke en ven, ikke en slægtning. Nummeret til et ejendomsbyrå. Telefonen til Margit havde været et lynnedslag, som belyste vejen fremover. Telefonen til ejendomsbyrået, tæt minutter senere, var det første skridtet på den vejen. Jeg snakkede med en kvinde, som hed Kari, stemmen hendes professionel og varm, en skarp kontrast til den kølige, kalkulerende tonen til hr. Christoffersen. Jeg aftalte et møde næste morgen. Da jeg lagde på telefonen, kom stilheden i huset tilbage, men dens natur havde ændret sig. Det var ikke længere en afgrund af tab, det var et blankt lærred. Og for første gang på 10 år var jeg den eneste kunstneren, som fik male på det. Natten var lang. Søvnen ville ikke komme. I stedet vandrede jeg rundt i huset, ikke som et spøgelse hjemsøgt af minder, men som en museumskurator, som bestemte, hvilke stykker, som skulle tages til en ny udstilling, og hvilke, som skulle efterlades. Hver genstand fortalte en historie. Den slidte lænestolen, hvor jeg havde vugget Eirik i søvn. Hans febrilske tårer farvede skulderen min. Blyantmærkene på køkkendørkarmen, som kartla højden hans hvert år. En stigende stige til manden, som havde forrådt mig. Den glasmalerilampen Clara og jeg havde købt sammen på et loppemarked. Dens farvede lys en konstant ledestjerne i mine mørkeste dage.
Jeg følte ikke behov for at ødelægge disse tingene, som jeg havde ødelagt Karken. Raseriet havde stivnet til en kald beslutsomhed. Dette var bare genstander. Kærligheden, jeg havde investeret i dem, var ægte, men den tilhørte en tid, som var over. Slutten havde ikke været mit valg, men min accept af den ville være. Næste morgen ankom Kari, ejendomsmæleren, præcist. Hun var en kvinde i 50'erne med skarpe øjne og et ægte smil. Hun gik gennem huset, kom med anerkendende kommentarer om det naturlige lyset, trægulvene, den velstelte hagen. Dette huset har en sjæl, sagde hun, og stoppede i stuen. Mange glade minder her, kan jeg tænke mig. Ja, svarede jeg, stemmen min neutral. Og nu er det på tide, at det rummer andres. Hun så på mig, hendes professionelle nysgerrighed, blandet med ægte empati. Flytter du nærmere familien? Spurgte hun forsigtigt. Nej, jeg flytter nærmere mig selv, sagde jeg. Svaret syntes at overraske hende, men hun nikkede bare. Vel, der skal vi sørge for, at du får toppris for det. Vi brugte den næste time på at diskutere priser, markedsføringsstrategier og processen med at klargøre huset. Effektiviteten hendes var en trøst. Hvert punkt på checklisten hendes, rydde op, depersonalisere, små reparationer, føltes som et konkret skridt mod min frihed. Da hun drog, havde jeg en mappe fuld af papirarbejde og en følelse af kontrol, jeg ikke havde følt på vældig længe. Jeg startede samme dag. Det første rummet, jeg tog tag i, var Eiriks. Det havde forblidt næsten urørt, siden han drog på universitetet. Svømmemedaljerne, hans hang fortsat på en korktavle. Science fiction pocketbøgene, hans bøgede en bokhylde. I en boks bagerst i skabet fandt jeg barndomsskattene hans. Udslidte legebiler, actionfigurer med manglende lemmer, en hav med farvestifttegninger. For et øjeblik truede sorgen med at overvælde mig. Spøgelset af en gut med rufsete hår og skrubsår på knæerne løb gennem rummet. Jeg lukkede øjnene, tog et dybt pust, og så for mig ansigtet til manden, som havde siddet i sofaen min dagen før. Gutten var borte. Så enkelt var det. Med fornyet beslutsomhed greb jeg en tom pappeske og begyndte at fylde den. Ikke med sinde, men med en slags arkæologisk distance. Jeg katalogiserede artefakterne fra en uddød civilisation. Da æsken var fuld, forsejlede jeg den med pakketejp og skrev Eirik på siden med tyk, svart tusch. Jeg placerede den ved ytterdøren. Det var det eneste, han skulle tage med sig fra dette huset. Telefonen kom 2 dage senere, efter at til salgsskiltet blev hamret ind i plænen foran en dristig, ubestridelig kundgjøring om min intention. Bedstemor, hvad er dette? Hvad i al verden er dette skiltet i hagen din? Eiriks stemme på telefonen var en blanding af panik og indignation. Det er et til salgsskilt, Eirik. Betydningen er ganske selvforklarende, svarede jeg roligt, mens jeg brættede en duk. Du kan ikke sælge huset. Det er vort familiehjem. Det var mit hjem, Eirik. Det blev købt med mine penge og bedstefaren din Signe. Jeg opdrog dig her. Men familien, som boede her, eksisterer ikke længere, og jeg trænger ikke 4 soverum for at bo alene. Men hvor skal du? Spørgsmålet hans handlede mindre om bekymring og mere om forstyrrelsen af hans egne planer. Han havde regnet med dette huset. Han havde regnet med min faste, uforanderlige tilstedeværelse, en konstant i livet hans han kunne besøge eller ignorere, når det passede ham. Det, sagde jeg og nød kraften i min næste sætning, er ikke længere din bekymring. Jeg tager vare på mig selv. Tilsyneladende er jeg ganske kapabel til det. Men hvad med tingene mine? Minder mine? Tingene dine er i en æske ved indgangsdøren. Du kan komme og hente den i morgen. Ring gerne først for at være sikker på, at jeg er hjemme. Mindene dine, Eirik, er i hovedet dit. Hvad du gør med dem, er din egen sak nu. Det var en lamslået stilhed i den andre ende. Jeg kunne høre ham puste, prøvede at bearbejde den nye dynamikken. Den føjelige, imødekommende bedstemoren var borte. I hendes sted var Liv Knudsen. Silje er rasende, mumlede han. Et sidste forsøg på at såre mig. Det er jeg sikker på, svarede jeg. Hils hende fra mig. Og Eirik, ikke ring mig igen, medmindre det er gennem advokaten min. Ha' det. Jeg lagde på, før han rak at svare. Og jeg følte ingenting. Ikke tristhed, ikke sinde, ikke triumf. Jeg følte bare befrielsens stille tomhed. Svigget stak fortsat.
en lavt brændende glo i brystet mit, men det fortærte mig ikke længere. Det blev erstattet af noget andet, noget nyt og ukendt. Forventningen om min egen fremtid. En fremtid, som ikke ville blive defineret af, hvem jeg var for nogen andre, men af hvem jeg bestemte mig for at være for mig selv. Processen med at sælge huset udfoldede sig med en overraskende hastighed, som om universet konspirerede for at dytte mig fremover, og gav mig ingen tid til at tvile eller se tilbage. Inden uger var papirerne signeret. Huset, som havde været min verden i over 40 år, scenen for hver glæde og hver dybe sorg, var ikke længere mit. Den dagen jeg gik ud af Margits kontor, følte jeg mig mærkeligt let, som om jeg havde sat ned en tung kuffert, jeg ikke engang vidste, jeg havde båret. Margit, som mærkede min bittersøte stemning, tog mig med ud på lunch. Sittende på en liten, solrik café-patio, hævede hun sit glas iste. Til Liv Knudsen, min mest sage klient. Et lille smil spredte sig på læberne mine. Sej eller basta, Margit? Begge deler, sagde hun med et blunk. Og nu, hvad er planen? Hvor går den frie kvinde? Spørgsmålet hang mellem os. Sandheden var, at jeg ikke havde nogen konkret plan. Beslutningen om at sælge havde været en ren selvbevaringshandling, en magefølelse. Fremtiden var et blankt kart. Jeg ved egentlig ikke, indrømmede jeg, og at sige det højt var både skræmmende og spændende. Jeg brugte så lang tid på at tage vare på andres liv, at jeg glemte at tænke på mit eget. Alt jeg ved er, at jeg ikke vil blive her. Denne byen er fuld af spøgelser. Hvor drar hjertet dit dig da? Spurgte hun forsigtigt. Jeg tænkte et øjeblik, tankene mine drev. Jeg huskede en tur, jeg tog med manden min, længe før Clara blev født. Vi drog til en lille kystby nogen 100 kilometer under, et sted, hvor luften lugtede salt og furu, hvor måger skreg over bølgene, som brød mod klippene. Et sted, som hedder Fjordvik. Vi havde altid drømt om pensioner og os der, i en lille hytte med udsigt over havet. Livet, som det gør, havde andre planer. Det er et sted, begyndte jeg, ideen tog form, mens jeg snakkede. Et sted ved havet. Jeg troede altid, det ville være et godt sted at blive gammel. Det høres fantastisk ud, Liv, sagde Margit, smilede hendes ble bredere. En ny start, et sceneskifte. Samtalen skiftede til praktiske spørgsmål. Margit havde sørget for, at økonomien min var vandtæt. Pengene fra hussalget, kombineret med sparepengene mine, gav mig en komfortabel sikkerhed. Jeg var ikke rig, men jeg var uafhængig. Det ordet, uafhængig, hørtes ud som musik i ørerne mine. De næste dagene var en virvelvind af aktivitet. Jeg lejede en liten møblert kortsigtig lejlighed som base, mens jeg kvittede mig med mit gamle liv. Det meste af ejendelene mine blev donet eller solgt. Jeg beholdt bare æsker med bøger, min mors symaskine, klærne mine og nogen for dyrebare mindesager, som ikke var knyttet til Eirik. Blandt dem det lille billede af Clara, som jeg nu havde i lommebogen. Den vanskeligste delen var at tage farvel med naboene mine, fru Nielsen, som altid kom med et stykke af sin æblepej, og herr Pettersen med sin bjeffende hund og sit hjerte af guld. De var min hverdagsfamilie, de stille vidnene til mit liv. Er du sikker på dette liv? Spurgte fru Nielsen, øjnene hendes tårvåde, mens hun hjalp mig med at laste den sidste æsken ind i bilen. Denne gaten bliver ikke den samme uden dig. Jeg er sikker på, at jeg trænger en forandring, svarede jeg og klemte hende hardt. Men jeg skal holde kontakten, jeg lover. På den sidste dagen, før jeg overlevede nøglerne, tog jeg en sidste tur gennem det tomme huset. Mine fodspor ekko på de bare gulvene. Væggene var mærket med lyse og firkanter, der biller havde hængt, som arene etterminder. Huset føltes større og mere upersonligt uden genstandene fra mit liv, som fyldte det. Jeg følte mig ikke trist. Jeg følte mig komplet. Jeg havde gjort min pligt mod dette stedet. Jeg havde fyldt disse væggene med kærlighed, latter og offer, og nu var jeg fri. Da jeg låste ytterdøren for sidste gang, følte jeg en sidste vægt løfte sig. Jeg så mig ikke tilbage. Køreturen til Fjordvik tog 2 dage. Jeg kørte uden at skynde mig, stoppede i småbyer undervejs, spiste på lokale spisesteder, noget jeg aldrig havde gjort. Jeg følte mig som en opdagelsesrejsende, som opdagede et nyt kontinent. For hver kilometer jeg lagde mellem mig selv og mit gamle liv, følte jeg brystet mit udvidede se,
Luften blev lettere. Jeg ankom Fjordvik sent på eftermiddagen. Saltluften fyldte umiddelbart bilen, en duft af løfte og fornyelse. Jeg fandt et lille værtshus med udsigt over havnen og tjekkede ind. Fra rummet mit så jeg solen gå ned over havet og malte himlen i nuancer af orange, rosa og violet. Det var første gang på mange år, at jeg havde set en solnedgang uden at tænke på hvad som måtte gøres videre, middagen som måtte lages, bekymringen som gnavede mig. Den kvelden bestilte jeg romservice. En anden liten luksus, jeg undede mig selv. Jeg spiste ved det åbne vinduet, lyttede til lyden af bølgene på strandkanten. Og så gjorde jeg noget, jeg ikke havde gjort på mange år. Jeg tog notatblokken og pennen fra pulten og begyndte at skrive. Ikke en handleliste eller en huskeliste, men en tanke. I dag var bursdagen min en slut, skrev jeg. Men kanskje alle sande begyndelser kræver en. Jeg så på den tomme siden foran mig. Det var ikke et blankt kart, indså jeg. Det var en blank side. Min side. Og jeg var klar til at begynde at skrive næste kapitel. Et kapitel, som skulle handle om liv. Kvinden, som endelig fejrede sig selv. De første dagene i Fjordvik var en mærkelig blanding af eufori og desorientering. Jeg vågnede på det upersonlige hotelrummet, og i et panisk øjeblik vidste jeg ikke, hvor jeg var. Den rytmiske brusede af bølger på stranden, i stedet for den kendte summingen af morgentrafik, var min vækkerklokke. I stedet for den suburbane lugten af nyklippet græs, var det den skarpe, rene lugten af salt og fugtig luft. Alt var nyt. Og midt i frygten for at være fuldstændig alene, brændte en liten flamme af spænding hardnakket. Jeg tilbragte dagene mine med at gå. Uden destination, uden hastværk. Jeg, som havde tilbragt 10 år med at skynde mig fra en job til den næste, fra en forpligtelse til den næste, var i færd med at genlære kunsten at bare gå. Jeg udforskede den lille hovedgaden med sin farverige butikfacader, boghandlen med en klokke som kimte, bageriet som sendte en himmelsk duft af varmt brød ud i gaden. Jeg så fiskere, som reparerede garnene sine på kajene, ansigtene deres pragede af sol og vind, hænderne deres bevæget se med en stille kompetence. Ingen kendte mig her. Ingen havde forventninger til mig. Jeg var ikke bedstemor Liv, kvinden som mistede datteren sin og opdrog barnebarnet sit. Jeg var bare en kvinde med hvidt hår og et nysgerrigt blik. Anonymiteten var en lindring. På en af disse turene gik jeg ind i boghandlen, Sjøens bokside. Indsiden var en koselig labyrint af mørke træhylder fyldt til taget. Luften lugtede gammelt papir og kaffe. Bag disken smilte en kvinde, kanskje 20 år yngre end mig, med levende rødt hår samlet i en rotete knude og læsebriller pladseret på næsen til mig. Kan jeg hjælpe dig med at finde noget? Spurgte hun, stemmen hendes varm. Jeg bare ser mig rundt, svarede jeg. Det er en nydelig butik. Tak, det er min lidenskab og min økonomiske ruin, sagde hun med en latter. Jeg hedder Sara. Liv, præsenterede jeg mig. Vi tilbragte den næste halvtime med at snakke om bøger. Vi opdagede en gensidig kærlighed for historiske romaner og en delt aversion mod alt for blodige thrillere. Det var den første ægte samtalen, jeg havde haft med en fremmed på mange år, en som ikke drejede sig om Eirik eller min historie om offer. Vi snakkede som 2 mennesker, ikke som 2 roller, ikke bedstemoren, ikke butikekspeditricen. Så Liv, er du på ferie? Spurgte Sara til slut, da hun pakkede ind bogen, jeg havde bestemt mig for at købe. Noget sånt, sagde jeg og overraskede mig selv med min egen ærlighed. Jeg vurderer at blive. Øjnene hendes lyste op. Virkelig, så flot. Fjordvik er et flot sted at kaste anker. Hvis du trænger nu, en god restaurant, en rørlægger, som ikke lurer dig, eller bare en kaffe, er døren altid åben. Hendes uformelle tilbud om venskab var en uventet gave. Jeg forlod butikken og følte mig lettere, bogen under armen som et trofæ. Margits ord ekko i tankene mine, en ny start. Kanskje dette var slik det begyndte. Ikke med en stor gæst, men med en liten samtale om bøger. Opmuntret af dette møde kontaktede jeg ejendomsmaleren Kari, havde anbefalt. Hun hed Maren, og hun kendte Fjordvik som sin egen bukselomme. Dagen efter tog hun mig med for at se på nogle ejendommer. Den første var en moderne lejlighed i et seniorboligkompleks.
Den var praktisk, tryg, men steril. Den havde ingen sjæl. Den andre var et hus større end det, jeg havde solgt, noget, som fik mig til at rykke tilbage instinktivt. Nej, sagde jeg til Maren, mens vi stod i den velstelte bakgården. Jeg vil ikke have mere plads at fylde med andres liv. Jeg vil have plads til mit eget. Maren syntes at forstå. Jeg har et alternativ til, sagde hun med et glimt i øjet. Det er ikke officielt på markedet, men jeg kender ejerne. Det er mindre. Lidt sært. Men det har noget, jeg tror, du vil like. Vi kørte ned en smal, svingede vej, som førte bort fra byen, og op en liten skrint med udsigt over bugten. Ved enden af vejen, placeret mellem knudrede furutræer, lå en liten, gråshænglet hytte med en veranda og lyseblå skodder. Den var ikke stor, kanskje halvparten så stor som mit gamle hus, men den så solid ud, som om den havde tålt mange stormer. I det jeg steg ind, vidste jeg det. Stuen havde et stort bildevindue, som rammede indhavet som et levende maleri. Sårlys strømmede ind og dansede på trægulvene. Det var en liten steingulv, et kompakt, men lyst køkken og et soverum ovenpå, med en ende mindre balkon, akkurat stor nok til en stol og en kop te. Jeg gik bort til stuevinduet og bare stod der, og så på fiskebåtene, som duppede forsigtigt i det blågrå vandet. Jeg tænkte på de 4 soverummene i mit gamle hus, de fleste af dem stille og fyldt med minder, som nå bragte mig smerte. Jeg tænkte på årene brugt på årengøre og vedligeholde en plads for stor for en person, alt i håb om besøg, som blev sjældnere og sjældnere. Dette huset var anderledes. Det var en plads, som klemte dig, ikke en, som indeholdt dig. Det var en havn, ikke en forpligtelse. Det var nok. For første gang føltes nok som det vakreste ordet i verden. Dette er det, sagde jeg til Maren, stemmen min fyldt med en sikkerhed, som overraskede mig. Dette er den rette. Den kvelden, tilbage på hotelrummet mit, så jeg på refleksionen min i det mørke vinduesglasset. Havet skimrede bak mig. Jeg så linjerne rundt øjnene mine, mundens holdning, det sølvgrå håret mit. De var mærker af et levet liv, af kamper kæmpet, af tab udholdt. Men for første gang så jeg også kvinden bak mærkene. Jeg så liv, som ligte historiske romaner og lugten af salt. Kvinden, som fortsat kunne føle spændingen ved en ny begyndelse. Kvinden, som netop havde købt et hus til sig selv af sig selv. Eiriks svig havde ikke været slutten på historien min. Det havde været den brutale, nødvendige prologen til det sidste og kanskje bedste, kapitlet. Et kapitel, der hovedpersonen endelig var mig. Overgangen fra husejer til hotelgæst og tilbage til husejer igen fandt sted i en række uger, som føltes som både en evighed og et øjeblik. Dagen Maren gav mig nøglerne til den lille hyttami på skrænten, var på mange måder mere betydningsfuld end bryllupsdagen min eller købet og mit første hus. Disse hændelserne havde handlet om at bygge et liv med nogen for nogen. Dette var anderledes. Disse nøglerne låste op en dør til et liv, som var helt mit eget. Den første natten var urovækkende stille. Det var ingen kendt forstadslyd, ingen fjern lyd af sirener. Det var bare vindens hvisken i furutræerne og bølgernes dybe, jævne rytme på stranden nedenfor. Jeg sat i den tomme stuen på en opnedvendt æske og spiste en sandwich, jeg havde købt i byen. Den rene skalaen af min ensomhed slog mig. Det var ingen åringe og beskrive udsigten fra vinduet mit. Det var ingen bekymre sig for, om jeg var tryg. Frihed, indså jeg, havde en rejsefølge som hed ensomhed. Men næste morgen, da solen flommede ind i stuen, føltes ensomheden mindre som en tomhed og mere som en plads. En plads, som skulle fyldes af mine egne valg. Flyttebilen ankom med mine få æsker. Pakke ud bøgene mine var som at hilse på gamle venner. Jeg placerede dem på de indebygte hylderne ved siden af pejsen. Deres fargerige rygger pustede umiddelbart liv ind i rummet. Min mors symaskine fandt et hjem i et solfyldt hjørne. Billedet af Clara i sin lille sølvramme blev placeret på natbordet midt. Hun var det eneste spøgelse, jeg ønskede skulle hjemsøge mig. Et spøgelse af ren kærlighed. Jeg bestemte mig for ikke skynde mig med at fylde huset. Jeg ville, at hver del skulle vælges med intention. Mit første projekt var verandaen. Jeg købte en komfortabel kurvgyngestol og et lille bord. Og hver morgen satte jeg der med koppen min med te
og så på havet skifte farve. Nogle morgener var det gråt og stemningsfuldt, andre en glitrende, strålende blå. Det var en konstant påmindelse om, at ingenting var evig, at forandring var den eneste konstanten i livet. Venskabet midt med Sara fra boghandelen blomstrede. Jeg blev en stamkunde, ikke bare for bøger, men for samtaler. Hun var skarp, morsom og havde en genuin nysgerrighed på verden. En dag inviterede hun mig til at blive med i bogklubben Sin, som mødtes en gang i måneden i selve butikken efter stenketid. Jeg nølte. Tanken på at gå ind i et rum fuldt af fremmede, og kvinder, som havde sammenvævede historier og venskab, var skræmmende. Den gamle Liv, Eiriks bedstemor, ville have takket høflig nej. Men den nye Liv, kvinden fra Fjordvik, tog et dybt pust og sagde, det vil jeg gerne. Kvælden mødet var, følte jeg mig som en tenåring, som skulle på sin første skoledag. Gruppen bestod af rundt 8 kvinder af varierende alder og baggrund. Det var en pensioneret lærer, en ung kunstner, som malte sjølandskab, en fiskers kone med stærke hænder og en let latter og andre. De tog imod mig med en varm selvfølgelighed, som overraskede mig. Diskussionen om bogen var livlig og intelligent, men det var samtalen etterpå, som virkelig rørte mig. De snakkede om livene sine, barna sine, jobbene sine, frustrationene sine og glædene sine. Og de stillede mig spørgsmål. Ikke om min opoffrende fortid, men om mine tanker om bogen, mine planer for hagen min mening om det bedste stedet at købe fersk fisk. De så mig som Liv, ikke som et opbevaringssted for en trist historie. Så Liv, sagde den pensionerede læreren, en kvinde ved navn Elin med lyse, skarpe øjne. Hvad bragte dig til vor lille del af verden? Jeg stoppede et øjeblik. Mit indøvede svar om bare et sceneskifte lå på tungen. Men idet jeg så på disse åbne, nysgerrige ansigtene, bestemte jeg mig for at fortælle en version af sandheden. Jeg trængte at huske, hvem jeg var, når jeg ikke var alt for nogen andre, sagde jeg. Et øjeblik af forstående stilhed sænkede sig. Ingen af dem presset på for detaljer. Elin nikkede bare. Mange af os kender den følelsen på en eller anden måde. Velkommen til Genopdagelsesklubben. Det øjeblikket var et vendepunkt. Ensomhed begyndte at føles mindre som et tomrum og mere som et valg. Jeg kunne tilbringe tid alene på verandaen min, læse og strikke, og så kunne jeg dra ind til byen for kaffe med Sara eller blive med i bogklubben for en kvæld med prat og latter. Jeg byggede en ny arkitektur for livet mit, en som ikke var afhængig af en enkelt bærebjælke, men hvilte på flere pilarer. Jeg begyndte at være frivillig på det lokale biblioteket 2 gange i ugen, hylde bøger og hjælpe barn med at finde historier. Deres bekymringsløse latter var en melodi, jeg ikke havde hørt på længe. Min lille hage begyndte at tage form. Jeg plantede hortensia, hvis blomster mindede mig om Claras blå kjole og et lille urtebed ved køkkenet. Hænderne mine i jorden, lugten af timian og rosmarin, tilfredsstillelsen ved at se noget vokse under min omsorg. Dette var enkle, dybe glæder. En eftermiddag stillede jeg hagen min, da en bil, jeg ikke kendte igen, stoppede op. Hjertet mit tog et kendt, ængstelig sprang, en instinktiv reaktion. En mand steg ud, men det var ikke Eirik eller hans advokat. Det var en nabo fra vejen nedenfor, en mand på min alder ved navn Arvid, som jeg havde set gå tur med Golden Retrieveren sin. Undskyld, at jeg forstyrrer dig, sagde han med et sky smil. Jeg hedder Arvid fra enden af vejen. Ville bare sige, at hagen din ser vakker ud. Du har bragt nyt liv til dette stedet. Tak, sagde jeg, og kendte en liten rødme på kindene mine. Jeg hedder Liv, jeg prøver. Du lykkes. Se her, dette kan være Frejdie og mig, men hunden min, Rusty, og jeg går tur på stranden hver morgen ved solopgang. Tidevandet er ute, og det er tomt. Hvis du nogen gang skulle have lyst til at blive med os. Tilbuddet var enkelt, uden forstillelse. Det var ikke en date, det var en invitation til at dele et øjeblik af skønhed. Det vil jeg gerne, sagde jeg. Når da? Den kvelden, før jeg sovnede til lyden af havet, tænkte jeg på, hvor anderledes livet mit havde blivet. Ringingen fra telefonen bragte mig ikke længere angst. Dørklokken bragte ikke frygt. Mine interaktioner blev ikke længere filtreret gennem linsen af, hvad Eirik og Silje måtte tænke. De var bare mine.
Smerten ved sviget var fortsat der, men den var ikke længere midtpunktet i min tilværelse. Den var nu en del af min historie, katalysatoren, som havde drevet mig hit til denne hytte ved søen, på tærskelen til et nyt venskab og en delt solopgang. Jeg erstattede ikke det, jeg havde mistet. Jeg byggede noget helt nyt, med materialer, jeg ikke vidste, jeg fortsat besat. Mod, håb og løftet om en ny dag. 1 år gik. 365 dage, som omformede mit livs landskab, lige dramatisk som Fjordviks tidevand omformet stranden. Den kommende bursdagen, min 70. truede ikke med forventningens vægt eller frygten for skuffelse. I stedet nærmede den sig som et stille landemærke, en årsdag ikke bare for min fødsel, men for fødslen af kvinden, jeg havde blidt. Livet mit havde fundet en mildt, tilfredsstillende rytme. Morgenturene med Arvid og Rusty var nu en urokkelig pilar, en tid for stille samtaler og behagelige stilheder. Venskabet vort havde blidt dybere, ikke til romantik, men til et sjældent og dyrebart kammeratskab, den typen, som bare smis mellem to mennesker, som forstår vægten og skønheden af et langt liv. Saras bogklub var blidt min inderste kreds. Vi var en usandsynlig stamme af kvinder, bundet af en kærlighed til historier og en gensidig respekt for hverandres ar. De fejrede mine små sejre, min første modne tomat fra hagen, et kompliceret skærf, jeg endelig fuldførte, med ægte entusiasme. Med dem lærte jeg Ole Igen, en fuld, dyb latter, jeg troede, jeg havde mistet for altid. Jeg havde ikke hørt fra Eirik Igen siden den ene telefonsamtalen. Margit havde håndteret en formel e-postudveksling via hans advokat og arrangeret at sende nogle dokumenter, han trængte. Hun fortalte mig, at han og Silje havde gått fra hverandre. En del af mig følte et stik af tristhed for ham, for gutten, jeg havde opdraget til at blive en god mand, som havde mistet vejen. Men følelsen var som at høre nyheder fra et fjernt land, jeg engang havde besøgt. Det var en distanceret empati, ikke længere et åbent sår i mit eget hjerte. Min verden drejede ikke længere rundt hans. Morgenen på bursdagen min vågnede jeg til lugten af salt og måkeskrik. Det var ingen kage på bænken, det hang ingen girlandere. Det var bare det mygge dagslyset, som filtrerede ind gennem vinduet mit og lovede en ny dag. Jeg klædte mig ikke i en kjolespart for en speciel anledning, men i mine komfortable bukser og en varm genser og drog for at møde Arvid på stranden. Da jeg kom, ventede han. Rusty løb i ivrige cirkler rundt ham. Men han var ikke tomhændt. I den ene hånden holdt han 2 rejsekrus, og i den andre en enkelt liten cupcake med et lys stikkende i toppen. Gratulerer med dagen, Liv, sagde han, smilede hans rynkede øjekrogene. Jeg tænkte, at havet var en bedre baggrund end et støjende køkken. Tårer spradt i øjnene mine, men denne gang var det tårer af ren, overvældende taknemmelighed. Det var tårer for gæstens enkelhed, for hans stille godhed, for at han havde husket. Hvordan vidste du det? Spurgte jeg, stemmen min lidt tyk. Sara er en forfærdelig sladrehank, sagde han med et blunk og gav mig et krus varm te. Ønsk dig noget. Jeg lukkede øjnene. Lyden af bølgene var den eneste musikken. Saltvinden kyssede ansigtet mit. Hvad ønsker en 76 år gammel kvinde se? Jeg tænkte på livet mit. Jeg tænkte på smerten, som havde bragt mig hit, og freden, jeg havde fundet. Og ønsket mit var enkelt. Mere af dette bær jeg stille. Bare mere af dette. Jeg blåste ud lyset, og røgen dansede i morgenluften, før den forsvandt. Vi delte cupcaken. Rusty så på med sjælfulde, bønfaldende øjne, og så gik vi langs hele stranden, samtalen hvor flødt like let som tidevandet. Senere den dagen dukkede kvinderne fra bokklubben op på døren min, lastet med mat, blomster fra Elins hage og en flaske vin. De blev ikke længe. Det var ikke en højlydt, tvungen fest. Det var et varmt, latterfyldt besøg, en fejring af venskabet, vi havde bygget. Den fyldte den lille hyttami med stemmene sine, og da de drog, føltes huset ikke tomt, men fuldt af den dvælende energien af deres hengivenhed. Den kvelden, efter at alle havde dratt, satte jeg på verandaen min. Himmelen var klar, pebret med stjerner. Jeg hældte et glas af vinen, vennene mine havde med sig. Sjøbrisen var kølig. Jeg ventede ikke på en telefonsamtale. Jeg lyttede ikke efter lyden af en bil, som kørte ind i indkørselen min.
Min lykke var ikke længere en begivenhed afhængig af andres ankomst. Det var en tilstand, kultiveret af mig akkurat her, i dette øjeblikket. Jeg solgte huset. Jeg flyttede til en ny by. Jeg fik nye venner. Dette var handlingene, verbene i mit nye liv. Men den virkelige løsningen var det, som havde skedet inde i mig. Kvinden, som havde tilbragt livet sit med ofre for andres lykke, havde endelig lært at kræve sin egen. Jeg løftede vinglasset mod månen, en stille skål. Jeg venter ikke længere på blomster på bursdagen min, fordi jeg har lært at dyrke min egen hage. Jeg håber ikke længere på en kage, fordi sødheden i livet mit ikke længere afhænger af sukker og mel. Jeg så ud på det mørke havet, ikke med frygt, men med en rolig accept. Historien min endte ikke med et svig. Den begyndte med et. Og mens jeg nippede til vinen min, lyden af bølgene, som gav en myg applaus fra stranden, fejrede jeg kvinden, jeg er. Stærk, uafhængig, fri. Og for første gang på vældig lang tid, virkelig lykkelig. Årene, som engang havde føltes, som de blev kortere, accelererede mod en uundgåelig slut, syntes nå at have udvidet sig. I Fjordvik blev tiden ikke målt af bursdager eller kalenderhelligdager, men af tidevandets cyklus, blomstringen af hortensiaene mine og den langsomme beviste rytmen i mine egne dager. Hastværk var blidt erstattet af tilstedeværelse. I dag er en helt vanlig tirsdag. Himlen er høj og klar, prikket med skyer, som driver dovent mod horisonten. Jeg tilbragte morgenen på stranden med Arvid, fodsporene vore etterlot flygtige aftryk i den fugtige sanden, mens Rusty jagede de vigende bølgene. Vi snakkede om en dokumentar, vi havde set, om hvordan verden forandrer sig, om de små glædende ved at finde en perfekt glat stein. Samtalen vor er som havet selv, nogen ganger dyb, nogen ganger let, men altid i bevægelse. Efter lunch tilbragte jeg nogle timer på biblioteket. Lugten af bøger, rummets dæmpede stilhed, smilet til et barn, jeg hjalp med, at finde en bog om dinosaurer. Dette er blidt teksturerne af min lykke. Det er ikke en overstrømmende, brølende lykke, men noget mye dybere og mere varig. Det er fred. Freden ved at ikke måtte bevise noget for nogen, ved at ikke måtte leve op til nogens forventninger, ikke engang mine egne gamle. Da jeg kom hjem, bestemte jeg mig for endelig at sortere den sidste pappesken, som havde stået upakket siden flyttingen. Den var ganske enkelt mærket papir. Inde i den, under gamle kontoudskrifter og udgåtte garantier, fandt jeg en tyk Manila-konvolut. Inde i den, en samling fotografier, jeg troede, jeg havde efterladt mig. Jeg satte på gulvet i min solfyldte stue og spredte dem ud. De var fra en anden tid. Et billede af manden, min og mig, unge og lene, panden hans rynket med smilet sit. Et billede af Clara, rundt 7 år gammel, stolt visende et gap, da en mælketand netop havde faldt ud, udtrykket hendes en blanding af stolthed og ramp. Og så et billede, som fik mig til at stoppe op. Det var af Mike, holdende Eirik som baby. Jeg så ned på ham med en tilbedelse så voldsom, så fuldstændig, at det næsten var smertefuldt at se. Hele min verden, i det øjeblikket, var indeholdt i den lille bylden i armene mine. Og da jeg så på billedet, følte jeg ikke sindet eller bitterheden, jeg kanskje havde forventet. Jeg følte en bølge af medfølelse. Ikke for ham, men for kvinden på billedet. Den kvinden, den yngre versionen af Meg, havde elsket med alt, hun havde. Hun havde givet alt af sig selv, og jeg skammede mig ikke over hende. Jeg ærede hende. Hendes kærlighed var ikke en fejl. Hendes offer var ikke forgæves. Det formede mig. Det gav mig en styrke, jeg ikke vidste, jeg besat. Sviget som fulgte, slettede ikke den kærlighedens renhed. Det gav den bare en tragisk slut. Det var en smerte dybere end noget svig, tænkte jeg, og sporede billedet af mit eget yngre ansigt. Smerten var ægte, et jordskælv, som rystede grundvoldene i min identitet. Men det satte mig også fri. Sandheden i de ordene genklang i mig med klarheden til en bjælde. Jeg blev frigjort fra forpligtelsenes fængsel, fra rollen som den ophofrende matriarken, jeg havde spillet så længe, at jeg havde glemt, at det var en rolle. Eirik, i sin grusomhed, havde givet mig en gave, jeg aldrig ville have været modig nok til at give mig selv. Tilladelse til at dra.
Jeg beholdt nogen af bildene. Det er manden min og mig, det er Clara og hendes tandløse glis. Jeg satte dem i enkle rammer og fandt en plads til dem på en liten hylde. De er ikke længere en helligdom for en smertefuld fortid, men milde påmindelser om de delene af historien min, som tilhører mig, de delene, som er rene. Mens eftermiddagen ebber ud, begynder himmelen at rødme rosa. Jeg tager flasken med vin, som var igen fra min sidste bursdagsfejring, og hælder et glas. Jeg bærer det ud på verandaen og sætter mig i gyngestolen min. Jeg ser ud på mit nye liv. Min lille hage, nå blomstrende i et væld af farver. Huset mit, fyldt med uleste bøger og ufærdige strikkeprojekter. Kalenderen min, fyldt ikke med pligter, men med valg, en tur, en samtale, et kapitel. Min ensomhed, nå et rum for kreativitet og refleksion. Jeg husker kakken, jeg ødelagde. Jeg husker det raseriet, den smerten. Det føles som et helt liv siden. Kvinden, som svingte den kniven, var en presset kvinde. Kvinden, som sitter her nå, med et glas vin i hånden, er en fri kvinde. Jeg tænker ikke længere på, hvad som kunne have været. Jeg dvæler ikke ved utaknemmeligheden eller tapet. Livet mit er ikke længere defineret af nogens fravær, men af mit eget overvældende nærvær. Og jeg finder ud, at jeg liker mit eget selskab ganske godt. Jeg løfter glasset mit, krystallen fanger solens sidste stråler. Skålen min er en stille en. Ordene dannes bare i hjertet mit. En skål for modstandskraft. En skål for nye begyndelser. En skål for kvinderne, som genopbygger sig selv fra ruinene. En skål for at finde fred på den andre siden af smerten. Og så til den malte himlen, til det mumlende havet, til ingen specielt og mest af alt til mig selv, hæver jeg skålen. Til liv, hvisker jeg. Et ægte, uanstrengt smil sprer sig over ansigtet mit, og en liten latter slipper ud, like let og fri som en måke, som fanger vinden. Og jeg sitter der, ler for mig selv, nipper til vinen min, og ser skumringen omfavne min nye, vakre verden.